Hej, her er det Christina fra By Flensted Design. Vi skal i gang med låge 7, eller pakke nummer 7 i pakkekalenderen. Og den her, den er jeg virkelig spændt på, fordi den larmer. og det synes jeg jo er lidt interessant, hvad det kan være. Jeg tænker både, det kan være noget shakerfyld, eller det kan være nogle eyelets, eller et eller andet spændende. Jeg håber lidt på, at Nina har købt eyelets i alle mulige vilde former og farver, for vi deltog i Scrap Amok sammen, hvor Gummiaben deltog som butik, og der havde de en masse små æsker af forskellige eyelets i former og farver og sådan noget. Og jeg sagde til Nina, at jeg var virkelig tæt på at købe den, fordi at jeg jo gerne ville have nogle flere af sådan nogle, og hun var meget sådan, det må du ikke, fordi det står på din ønskesky. Og nu hvor jeg så sidder med en pakke, der larmer, så tænker jeg straks på, om hun har købt det, da vi deltog i Scrap Amok, til trods for, at vi jo var sammen afsted. Men hvis hun har, så har jeg i hvert fald ikke opdaget det. Så jeg er spændt. En æske, det er jo lidt en snyder. Der. Nå, hvad er det? Yes! Det er sådan nogle. Ej, hvor er de flotte. Nej, hvor er de flotte. Det her, der er nogle almindelige eyelets og washer til. Og når jeg siger almindelige, så er det fordi, det er en standardstørrelse, og de er runde, så ikke nogen fancy former eller noget. Men til gengæld er der et hav af forskellige farver, og det er jeg virkelig glad for, fordi jeg har ikke så mange i farverige. Jeg har mest sådan bronze og sølv og guld og den slags. Og jeg spotter med det samme, der er både lyserød og pink og grøn og gul og sådan noget. Virkelig. Yay! Og så er der de her små æsker. Det var dem, der blev solgt til Scrap Amok. Papir, det er jeg glad for. Der er ikke noget inde i, vel? Jeg skal lige sikre mig. Godt. Men det er jeg glad for, fordi det bruger jeg, når nu at jeg for eksempel sender pakker og sådan noget. Så det ryger lige i gemmerne. Derover med den. Nå, lad os kigge på det. Der er sådan nogle flotte snifnuk. Hvilken vej åbner man? Jeg er bange for at åbne dem, og så de vælter ud over det hele. Gud. Er det den forkerte side? What is happening? Hold da op. Sådan der. Den var bare monsterhård. Når det er fordi, der er tape på, så giver det da bedre mening, at jeg sidder der og kæmper en brav kamp for at få skidtet op. Men hold nu magle. Hvor er de flotte. Jeg har aldrig set Snifnuk eyelets før. Okay, nu kan jeg godt forstå, at der var tape på, fordi den er umiddelbart lige lidt svær at lukke. Og der er også Snifnuk her. Og så kan jeg se, at der er sådan 2 små pakker Snifnuk. Der er også tape på den her. Ja, men altså. En hobbykniv, det er nok lidt nemmere. Og der er også tape på den anden side, det er klart. Dem her, de er sølv, og så er de sådan lidt mere flade i det. Det er virkelig flotte. Det vil være rigtig fint på gavetags. Eller til og fra mærker. Og så er der nogle små stjerner. Nu lader jeg lige være med at åbne dem alle, fordi så kan jeg ikke lave andet. Så er der nogle store stjerner. Jeg har lidt noget lignende i forvejen. Det brugte jeg faktisk den anden dag. På det her. Dem her, de er sådan lidt
Vintage Gold, tror jeg farven hedder. Men dem her, de er sådan lidt mere sølvagtige i det, ligner det. Nu sagde jeg godt nok, at jeg ikke vil åbne alle sammen, men nu bliver jeg alligevel nysgerrig. Ja, de er sølv. Og ellers så er de magen til. De er lige en lille my mindre. Ej, jeg er så happy lige nu. Det er helt vildt. Og så er der Bratz. I modsætning til eyelets, som jo er sådan nogle, man sætter ned i et hul og ligesom presser flade, så Bratz, det er sådan nogle, man for eksempel kan bruge til at sætte papir sammen med. Ikke at man ikke kan det med eyelets, men hvis man for eksempel har en stak papir og laver et hul i, sætter den her ned i og ligesom propper dem til siden. Og så holder de ligesom papiret på plads. Og der er både firkantet og rund. Mega flot farve, sådan metallisk turkis. Og der er også nogle brands her. Der er både noget balloner og sommerfugl. Og det samme her, bare i rød, også brands. Og så er der de her juletræer, og det tror jeg også er brands. Måske. Det var det. De er bare fine. Hold da op, hvor de søde. Ej. Mega flot grøn farve. Og lækker overflade. Ej, jeg er så happy lige nu. Jeg tænker ikke, at vi kommer til at arbejde med det hele i dagens video, fordi det vil komme til at tage for lang tid for mig. Så jeg tænker, at vi fokuserer på eyeletsene, og så lover jeg, at Bratz'ene skal jeg nok lave noget med på et andet tidspunkt. Den kan jeg ikke lukke, den her. Det går galt. Den får lige lov at stå sådan. Så jeg tænker, at vi fokuserer på nogle eyelets, og jeg tænker, at vi måske fokuserer på de her farverige nogen. Normalvis så den nemmeste måde, man bruger eyelets på, det er jo ved for eksempel at så forstærke hullet, eller bare pynte hullet i sådan nogle gavetags. Jeg har jo gjort det her både den 4. og den 5. december, hvor her er der 2 forskellige både former og farver, og det er jo altså både for at forstærke, sådan at hullet ikke går i stykker, men også sådan, at, altså fordi det ser bare pænt ud, det skaber en helt anden dybde til sådan et tag eller et kort. Men der er jo altså også andre sjove måder at bruge eyelets på, og jeg tror, det er det, vi kommer til at fokusere på i dagens video. Så jeg rydder lige op, og så går vi i gang. Så værsgo til julemusikken.